Goddag alle sammen og velkommen til denne video her. I dag skal jeg fortælle om, hvordan det er at have en diagnose og sådan lidt, hvordan det er. Det kan godt være, at I tænker, det der med det du siger, det er helt forkert. Og så kan det være, at I tænker, det kender jeg også selv. Og ja, det er fordi, der findes jo forskellige former for autisme. Så derfor så fortæller jeg bare ud fra mit liv, eller hvordan jeg er sådan, som autist. Så jeg skal sige, jeg har jo haft en diagnose lige siden jeg blev født, og jeg kommer aldrig af med det. Altså, det der er med mig, jeg blev udredt som 5-årig for en autisme-diagnose, men jeg fik faktisk ikke nogen diagnose dengang, fordi jeg havde meget nemt med at have øjenkontakt med andre. Det gjorde sådan, at jeg ikke fik min diagnose. Og så her efterfølgende, som 16-årig, fik jeg blev udredt igen og fik min diagnose. Og jeg har jo gået i 3 forskellige skoler, men 5 forskellige klasser. Og I tænker nok, hvordan er det gået til? Og det vil jeg selvfølgelig fortælle om lidt senere i de kommende videoer. Der er forskellige måder at fortælle, hvad en autisme-diagnose er. Nogle vil sige, at det er en psykisk lidelse, hvor jeg siger mere sådan, jamen det er, jeg har en autisme-diagnose. Jeg har haft hjælp, eller jeg har brug for hjælp. Og dog så er der jo også nogle forskellige ting, som der er ved at have en autisme-diagnose. Blandt andet så har jeg jo social angst. Jamen det skal være meget konkret, når man snakker til en autist, fordi ellers så forstår autister ikke, hvad det er, der bliver snakket om. Og det er sådan lidt, hvad autisme er sådan, og så er der jo meget angst, og det er der jo nogen, der har, og så er der... Jamen der er lidt forskellige ind under det. Og det som der er med en autisme-diagnose, det er jo, at der er mange, de har det sådan lidt, nej, hvordan kommer livet til at være, og alt sådan noget. Men egentlig, hvor stor er en del for mig, hvor stor er min diagnose for mig? Lad os sige det sådan her. Hvis vi tager for eksempel en bog. Vi tager for eksempel den her Djævelens Lærling. Og når jeg ser på den her, så tænker jeg nok, Djævelens Lærling. Vi skal læse en bog om en djævelens lærling. Mere ved vi ikke, jo mere man selvfølgelig har læst den. Mere ved man ikke, hvis man bare ser på titlen. Ligesom med en autisme-diagnose. Den fortæller kun noget af, hvad jeg er. Det fortæller jo ikke, jamen en autisme-diagnose, det er jo sådan, at det er en person, der har 2 arme og 2 ben. Jamen det fortæller jo diagnosen ikke, den fortæller kun noget om mig. Men ja, det var sådan lidt en kort video om, hvordan det er sådan lidt, hvem er jeg sådan. Så derfor så er der ikke så meget mere at sige, end jeg håber, I gerne vil se lidt flere af de her videoer her, fordi jeg kommer også til at lave dem. Og jeg håber selvfølgelig også, I gerne vil høre så lidt omkring, hvordan det er at være mig. Og de her videoer her, jeg laver, jeg har også en blog inde på min Facebook-side. Der er forresten en link nede i beskrivelsen, så I kan bare gå ind og tjekke den ud. Men det er sådan, mit formål er ved det her. Det er jo, der er jo forskellige formål. Det er jo, at for dem, der har autisme-diagnose, de kan komme ud og fortælle, at de har en, og ikke skal være generet over for det. Men så også folk, der ikke har en autisme-diagnose, de kan se, at hvis der er en eller anden, der har et problem derovre, jamen så er det måske, fordi der er nok et eller andet, en diagnose, noget der er indramt der, eller fordi blandt andet har jeg oplevet meget med mobning, og så kan det være, at der kan undgås lidt for det her. Men ja, jeg vil bare gerne sige tak fordi I har set den her video, og ja, vi ses!